For der er mange, der tænker, at det var da ekstremt egoistisk af din far, at han vil dø. For 4 år siden fik Jørgen en hjerneblødning. Nu vil han have aktiv dødshjælp. Du må da selv bestemme, når du ikke er med i livet længere. Og han har bedt sine pårørende om hjælp. En far, der ikke ønsker livet. Det er jo vildt. Det er svært. Jørgen vil dø. Torsdag kl. 20 på TV2.